Yes, så klokken 2:30. Jeg er ikke rigtig kommet videre. Jeg har fået downloadet alle de der Wikipedia-dokumenter, jeg fik åbnet i går. Jeg læste om ham her, Henry Ford. Jeg er ikke færdig nu. Klokken 2:30, men min pakke er kommet med den der ekstern harddisk. Tænk på lige at cykle afsted. Få den hentet, inden der sker en åndssving. Så kan jeg nogle bukser på igen og sådan. Fik heller ikke hentet nok cola, fordi jeg hentede alt muligt brød og chokolade og alt muligt. Så jeg kunne lige prøve at hente 5 cola. Hente park. Lad os prøve at have 2 cola på styret og parken. Og så kan jeg have 3 cola med taske. Der er også det der pinsefær. Så jeg må også prøve at hente 5 cola i morgen. Fordi så har jeg nok den kode til at få 10. Lige her en chat, den er cykler. Jeg er helt tør i munden, som om jeg ikke har drukket noget flere dage nærmest. Der er varmt og lummert. Så lad os lige hente parker, så cykle i Lidl og hente 5 kroner. Det er så en fra Netto, så det er lige dem fra Lidl. Så lad os hente 4 store og 1,5 liter med det der citrus lime, jeg godt kan lide. Lad os tage en af dem. Jeg skal bruge et par minutter til at gøre mig klar til at komme ud af døren. Så der er også fredag morgen, men der er også hjemme har åben hele pensen, så man godt få cola. Det er så cola zero så. Men lad mig nu komme til Lidl nu for at hente det omsmagt cola. Så jeg ikke skal have cola hjemme 20 kroner stykke, 25 kroner stykke. Så lad os lige skifte bukser igen, så jeg så set, der er færdig for dag. Jeg kunne sove 6 timer i nat, så sådan set lidt træt. Igen, men det er jo altid træt, jo. Ikke altid, men for det meste er jeg gør det her hver dag. Og fordi jeg er snart 60, og fordi mit liv er sådan her hele tiden, og jeg ikke har nogen penge og så. Min computer crasher og så. Så kan ikke rigtig, jeg kan ikke komme videre med noget som helst. Og det vil blive bedre for næste måned og næste måned. Man kan ikke rigtig bruge det til noget. Jeg har lidt flere penge her om 2 måneder. Så. Det hjælper mig sådan set ikke rigtig så meget lige nu. Jeg har lidt ekstra penge til jul lige måske. Lad os bare komme til Lidl og fat i det der billige Cola Light. Hvis jeg kan lide at gå og drikke det, så gør jeg det. Nu skal jeg jo hente endnu mere, fordi jeg drikker ikke det der saftevand mere. Jeg drikker ikke det der billige saft. Det drikker jeg jo 10 af hver måned. Det der billige blandt selv saft. Jeg havde ikke lige tænkt over det der kemikalie. Det har jeg jo så drikket 10 liter af hver måned. Jeg havde lige tænkt over, at jeg fik 10 liter kemikalier ned i min mave hver måned, det der. Så det var meget godt, at jeg fik stoppet med det. Så med bedst, jeg følte bedst bare at drikke vand og sådan noget. Så det gider jeg ikke lige nu.
tilbage til Lidl, og så set kun af cola. Lidl har lukket i pinsen. Så jeg kan også køre til Lidl morgen og hente 5 cola igen. Fordi så er så 10 cola, så må jeg nok til tirsdag eller sådan. Så lad os komme og stå igen. Det er min hum. Jeg vil lige køre i borgerhælder. Mange op de der kuglepinde her. Prøv at få fat på 3 stykker af den her. Så lige en med, så jeg kan vise, hvordan det ser ud. Og tung. Træske. Jeg skal lige have min mobil med, hvis de nu skal se sms.